man ikke telefonen? Altså på den tid, du har brugt på at ringe efter en mekaniker, kunne du have stjålet en bil og kørt derhen? Ja. Åh nej, jeg vandt tøj. Hvor får man overhovedet det tøj, man unlocker? Jeg har aldrig fundet ud af det. Ja, det er sgu da. Jeg tror bare, det er din garderobe. Ja, så tror jeg, når du sådan, er det ind i storen og køber det, så er det bare gratis, når du vælger dem. Nå, okay. Ej, jeg har udstoppet elefanter. Det må fandme være hårdt at udstoppe en elefant. Ja, okay, det er jo så sådan små nogen. Det er måske ikke udstoppet elefanter. Elefanter op i nummer sådan på dig. Det er måske ikke. Det er fordi, på min jagt. Jeg har aldrig rigtig været indenfor. Nu er jeg lige sådan på tur. Okay, nu tager jeg lige den her trøje af, og så ser vi, om jeg dør. Men ser du topløs nu, så ikke længere. Nu har jeg intet tøj på. Åh, den går bare på, hvad du siger. Jeg kan ikke holde det. Sig det igen, Dinger. Jeg har ikke noget tøj på. Hvorfor? Hvem er det der ude i vandet? Ude på en jagt? Det er mig. Jeg er ude at se, hvordan lige flexer min moneta ser. Så meget ekstra tid i livet, han har haft tid til det. Ja. Skal vi alle sammen bare blive sure på hinanden nu? Ja. Du er dårlig til at lande, Gønne. Jeg er drunk, jo. Nej, prøv lige, hvor du er dårlig. Gønne, hvad sker? Du kan ikke kødkylde bil her i min bil, mand. Jamen, jeg er jo fuld. Det hele, det er ligesom en årsag i Minecraft, det her. Det er forfærdeligt. Jeg er ude og kigge på spejlet, og jeg undrer mig over, hvor er kameraet. Gønne, giv mig dine nøgler til... Du tager dem bare her. Værsgo. Her, greb. Sådan der. Hvordan skifter man tøj? M-style, og så det, hvad nu du har gemt. Men du skal have gemt den. Ja. Ellers risikerer du lige pludselig at komme til at have den her. Hallo. Det virker ikke. Der er ikke nogen sted at styre det mere. Altså, hvad er det for noget? At du er så fint niveau hos mig, vil jeg bare lige sige. Ja, det ville alligevel være praktisk at vide, hvordan man gjorde det. Find ud af en anden gang. Så har vi altså en gang. Okay, to. Nej. Hvorfor har du det der lyn på maven, der det, jeg havde engang? Det ved jeg ikke. Okay. Nå, det er her, I står og gemmer jer, gutter. Ej. Hvad laver I herude på toilettet? Hvad laver man på et toilet, Dingo? Ja, hvad laver tre fyre herinde på det her toilet? Det er det, jeg gerne vil vide. Ja, er du ikke sød at gå ud, mand? Vi er lige gang med, at jeg skal til at tisse. Skal vi også gå ud? Okay, vi går også ud, så. Ja, hvorfor gik de andre? Hallo? Ja, må vi godt se, du tisser? Nej. Altså, hvem må se dig tisse? Du er nødt til at give et klart svar. Jeg er færdig med at tisse. Okay. Så går vi ned i kælderen, fordi i dag skal vi lave et heist. For anden gang laver vi et heist. I dag, det er casino-heistet. Det er en ny metode. Hvad kan gå galt? Alt kan gå galt. Jeg har lige et spørgsmål. Ja. Er det den danske metode? Det er også den danske metode. Og vi skal have 100.000 vis af dollars. Den er altså virkelig creepy, den sok der, Kora. Tak. What the... Jeg skal måske lige sige, at man burde have undersøgt meget tydeligt, alle os fire her, hvordan man udfører heistet bedst muligt, fordi så bliver vi ikke dømt lige så hårdt af folk, der er meget bedre til heistet end os. Men vi har ikke undersøgt det særlig godt. Jeg har fået nogle gode råd annoncerer, og ingen det vil jeg tage til tak med. Og så går vi i gang. Ja. Glæder mig! I hvad jeg glæder mig allermest til, drenge. Nej. Faste lavn? At få 1,9 millioner. Dollars. Tops. Sådan der. Snakker så. Liste også til jer? Nej. Hvilket kostyme skal vi have til at snige os ud igen? Klovnekostyme. Vi skal ikke alle sammen ligne dig, Værsinger. Det gider jeg ikke. Vi skal have Noose-kostymet, fordi det er også det eneste, jeg kan vælge den her gang. Godt valg, Dingo Boss. Tak for det. Jeg vælger ikke at købe noget af det her, fordi det, jeg har hørt, det skulle ikke rigtig gøre den store forskel. I hvert fald ikke for os, fordi vi er så gode, vi behøver det ikke. Det er nok ikke, men vi får se. Vi er bæster til det her. 1,9 millioner. Ej, crap, den begyndt! Vi er ikke så ready, så det er den ikke. Nå, okay. Fordi vi skal lige ændre payout i dag. Ja, du skal være med procentfordelingen. Det er ikke lidt mistænkeligt, at vi går ind med masker. Jeg skal have hestehoved. Jeg er 20 sekunder tilbage. Ja. Jeg skal altså bare have hurtige briller på. Bilepsi, fordi vi så, skal have dyrsbekæmper til det. Ja, jeg skal måske lige sige, hvis I ikke ved det, så er det her et heist, hvor vi skal være stille og rolige ninja-agtige. De skal slet ikke vide, at der bliver begået en kæmpe forbrydelse. Så derfor har vi nogle dårlige våben. Vi skal ikke bruge våben. Vi skal ikke skyde nogen. Vi skal bare snige os ind, stjæle, og så komme ud igen i et stykke. Det lyder meget simpelt.
Det er ikke simpelt, fordi man må ikke blive opdaget. Nå, hvis vi bliver opdaget, så går alarmen, og så tænker jeg, at vi er nødt til at lade os dræbe frivilligt, så vi kan starte forfra med checkpointet. Okay. Og drifter bare, det er meget normalt. Sådan det er. Det vækker i hvert fald ikke opsigt, det er helt sikkert. Ej, det var det ikke akut skadedyrsbekæmpelse, du ringede efter? Sikkert. Okay. Så kører vi bare stille og roligt herind. Der er kameraer allerede, kan jeg se. Men det gør ikke noget, fordi vi er her jo af en god grund. Jo. Ja. Vi er skadedyrsbekæmpere. Der er ikke noget at se her. Vi kører helt normalt. Du glemmer blink. Du må godt køre hurtigere end det der til gengæld. Bare fyr ind i de der gule ting, det tror jeg godt du kan. Ja. Så er vi her. Sådan der. Akut skadedyrsbekæmpelse er kommet, makker. Jeg har skudt ham. Vi skal lige ind her. Vi skal bare lige ind og fjerne nogle larver og insekter og fluer. Koma. Ja, så det han spørger, det er, hvad larver I her? Ha. Jeg ved godt, hvis vi skal grine de der jokes, Kova, men... Vi skal fjerne Kova, 100%. Ja. Han er en del af skadedyr. Hvad billiger I jer ind? Her er vi så. Ja. Så der står, vores kostume gør, at vi har adgang til stort set alle steder. Jeg nåede ikke at læse det hele, men jeg håber, det er alle steder. Det var måske en god idé, vi bare... Hvad vej går vi? Den her vej, okay. Han viser, at vi skal gå til højre. Nå. Ja, hvorfor er det, han bare svinger rundt med våben ham? Okay, jeg er ikke... Jeg tager mit våben frem. Jeg er bange. Ikke tage jeres våben frem, fordi så tænker jeg, at skadedyrsbekæmpere skal ikke have våben. Nej. Jeg har lyst til at kigge på, hvilke våben jeg har. Agater. Nå nej. Det kan godt være. Det må være hende, der er på den der tegning der. Jeg tror, vi skal lige... Sødt overskæg, han har, så. Yes. Hallo. What? Hvad sker der her, mand? Okay. Nej, det var Kova, der stod og kiggede på mig. Der stod det var mig, der gjorde det. What? Jeg har heller ikke gjort det. Nej, hvorfor skulle I kigge og pille det så meget? Lad os, vi dræber lige os selv, fordi det der, det var ikke meningen. Når vi har sagt, vi skal dø i? Nå. Kan man? Det var fordi, jeg stod ved siden af ham for lang tid, åbenbart. Det må man ikke. Jeg nakker lige mig selv med tåregas, kan det? Gutter, nu skal vi vente på, at vi dør, fordi vi skal hen. Vi skal starte forfra, det dur slet ikke. Forfra. Okay, jeg løber ned under. Ja, jeg nakker mig selv med tåregas her. Ja, jeg vil være med. Hvor er det trist, altså. Her er vi så. Tror jeg var lige ved at bum, bum, bum. Nemt nok, vi går bare lige igennem den her ting. Hvorfor er jeg den eneste, der har blå handsker på? Det var ikke her. Ja, det er faktisk ikke. Og her. Og så lige ud. Vi kigger ikke bare ham med det mærkelige overskæg. Hey, intet at se her. Vi er for at bekæmpe skadedyr. Hej, min ven. Hey, buddy. Godt at se dig igen i dag. Hvad så? Det ligner Matthew McConaughey. Øj, det skulle du have sagt til ham. Så bliver han sikkert nu kan vi løbe. Det går da meget godt indtil videre, vi ikke døde. Hvad står der her? Ah. Please keep out. Nå, okay, fint. Ja, god idé. Jeg vil gerne ind. Så også gerne. Okay, gutter. Den der, vent lige med den der. Det der, det er en keypad, som skal hackes. Ja. Yeah. Har I undersøgt, hvordan man hacker? Fordi det er jeg. Det, jeg ved også okay, godt, at man hacker. Okay, bare hack, Dingo. Hack. Det lyder, som om du rigtig gerne vil okay. hack. Den tager du, den der. Yes, jeg hacker. 3, 2, 1. Ah, kakalak! Hvad? Så ser vi, hvordan man hacker. Det var dem, vi har sluppet ind, så vi kunne komme herind. Ah, det er sgu da ulækker, mand. Hvad var det bestemt, at vi skal gøre det her på den her måde, mand? Oh my god, skynd dig lidt, Dingo. Der er en bar herovre. Og til sidst har vi... Man kan ikke drikke noget. Det er lidt ærgerligt. Ulæs. Hvad? Kan vi ikke? Nej. Jeg kan ikke finde den sidste, gutter. Jo, du kan. Den her. Det må være det. Hvordan run check? Var det rigtigt? Det var rigtigt. Sådan det er. Sådan er den til Snapchat-elevatoren. Jeg skal gøre det igen. Okay. Mm. Der er helt vildt mange kakalakker på gulvet. Her. Jeg synes, det er lidt kakeulakkert. Det er freeze drags and out, det der gode. Og til sidst, den der run check. Det er rigtigt, tror jeg. Det matcher. Hvor mange gange skal jeg gøre det? 3. Ej, utroligt. Hvad surfer hun her på nettet her? Hun skriver med en eller anden, men jeg kan ikke lide, hvad hun har skrevet. Åh, mine øjne virker ikke nu. Få en lige til at subscribe til mig, kønne. Ja. Jeg det er virkelig besværligt, når I snakker så meget, mand. Undskyld. Den her. Nej, det var forkert. Ej. Hvad gik galt? Den her er der. At hun ikke havde subscribet til Værsinger. Den der er der. Det er jeg altså heller ikke. Nå. Den her er der ikke. Det var rigtigt. Sådan, så er vi igennem. Åh. Det var nervepirrende. Sådan der, mand. Det troede jeg med ikke særlig lang tid. Ej, det var ikke særlig nemt, jo. Det var du hurtigt til, elevatoren. Det var du god til. Tak for det. Min næse løber helt sindssygt meget lige nu. Hvor må jeg så fange det? Jeg fangede det. Okay, nu skal vi også snikke. Nu må vi slet ikke blive set. Hvor er vi nu?
Vi må slet ikke blive set nu, dreng. Jeg tror, okay. Vi må ikke blive set nu. Jamen, vi skal have nakket ham, det er det, vi er nødt til. Godt. I down. Okay, pas på kameraet. Pas på ham der. Den har værsinger, den der. Der kommer en vagt mere. På. Det er rigtigt, det der. Fornuftigt. Pas på kameraet. Nu kan du gøre det. Nu kan du gøre det, når han kigger ej, der er så den mange, vej. What, der er mange nu. Nej, det er ikke den rigtige vej. Oh, Jesus Christ. Oh, nu kommer der en vagt. Åh, nej. No. Okay, det var der. Ja, hører vi? Vi dræber lige os selv igen. Okay. Jeg vil have et kram. Hvorfor kommer ham der lige pludselig og går på patrulje hele vejen? Giv mig et kram. Ej. Bare lad dem dræbe jer. Ja. Jeg vil lade dig til at dræbe. Nå, okay. Pas på ham der. Oh, crap. Hvad? Jeg ramte ham kun lige på skulderen jo. Du kysser ham nærmest. Altså. Hvorfor er det, at de er så varsomme? Bare fordi man går ind i dem, det kan jo ske. Der kan ske fejl jo. Ja. Der kommer tåregas nu. Tåregas. Skal man dræbe med tåregas, er det så et tårekill? Totalt. De er så søgte, de der nogle gange, Kova. Ja. Jeg ved ikke, om jeg skal grine eller græde. Hvorfor ikke lidt af begge ting? Det kan man også. Så her er vi så. For første gang. For første gang, ja. Vi går stille og roligt igennem til højre. Ej, nu har han ikke rør ham der vagten, fordi han har en pistol. Nej. Oh my god. Ej, nu aktiveret Siri på min telefon. Siri? Fordi jeg sagde præcis. Okay, Siri, ring til mor. Hvor er gonna call. Yes, vi går den rigtige vej her. Hey, Matthew McConaughey. Åh, ja, det tager lige en halv time. Vi hacker. Det er kakke lækkert nok. Altså, ja. Bare ignorere ham, så hvad han går. Lad os se her. Der er et magasin her, som viser... Kønne? Ja. Hvorfor står du oppe i sofaen? For jeg kan ikke sidde... Kom nu ned, kønne! Jamen, det får jeg gerne læse. Det er mistænkeligt adfærd at stå i sofaen. Det er for, der er sådan en magasin her med de 50 bedste bikinikøb. Dem vil jeg gerne lige... Ja. Dem vil jeg gerne lige se. Og så mangler jeg en... Og det må være... Den der match. Der er altså ikke noget med 50 bedste bikinikøb hos mig. Jo, det er der. Ja. Så vi er igennem, gutter. Det er ikke en rød trøje på at sige sammen det. Jo, men de skifter over tøj. Okay, prøv at se der. Nu gør vi sådan her. Ulækker. Ja. Vi slår lige ham der ned. Og du behøver ikke engang våbnet fremme. Håber gå lidt frem. Åh, det virkede ikke. Kan vi tage her? Ah. Nej. Nej, vi kan ikke. Vi skal prøve for igen. Første gang. Ja. Hallo? Hvorfor skammer skubber I bare til mig? Det er ikke den her vej. Jeg skal den her vej. Det er fordi, det er første gang, Kobe, jeg skulle lige vide, jeg ved ikke, hvor jeg går. Kønne, du prøver lige at hacke den der, jeg magter det ikke. Okay. Kom så og vis, hvad du dur til. Lige så her, hvor... Kønne! Hacker kønne! Kom så! Okay. Hack. Den der... hvad er den sidste? Det må være... Det går godt, kan jeg mærke. Den der. Hvordan er man tjekker? Tryk der. Tap. Really nice. Det var den første. Gør det godt. Tak. Hvad, skal vi lige have noget i baren her, eller? Kan man det? Nej. Nej, det kan man ikke. Vi har prøvet. Jeg mener, nej, det er første gang. Det var det første, vi prøvede det, vi opdagede. Det var en bar. Ja. Jamen, jeg stod jo og hackede tidligere. Jeg havde jo ikke tid til at fornøje mig med sådan noget alkoholiske drikkevarer. Sådan. Han er igennem. Selskaber. Godt gået. Mange tak. The best hacker around. Du kan bare bruge den uden kønne. Ja, jeg skal lige med. Jeg kom ikke med. Seriøst? What? Jeg kom ikke med. Hej, venner. Hvor langt kan jeg komme uden at dø? Jeg tror, jeg gik tæt op på hjørnet dengang. Enko, pillede du lige næste? Yes, det gjorde jeg i hvert fald. Hvordan gør du det? Det er bare sådan noget, jeg gør. Shoot on dear. Er det ikke en knap, du trykker på? Tap. Hvad gør jeg så? Der var en succesfuld hacking. Jeg vil gerne med elevatoren den her gang.
Tab. Mange tak, velkommen. Mange tak. Nu kommer der en ekstra person. Hvorfor er det? Jeg tror ikke, vi er blevet opdaget. Vi er blevet opdaget. Jeg tror, jeg er blevet opdaget. Opdaget. Jeg skal nys. Prøv shit. Åh nej, er vi nu alle sammen smittet? I har alle sammen fået en sygdom. Nej, det er kun Kova, for det har han ikke mask på. Åh ja. Den der... Men jeg tager... Coronatest. Coronatest. Det var det, vi sagde sidste gang. Kønne for helvede. Jamen ja, han skal ikke. Du bliver ikke dræbt, når du ikke... Jo. Hvis man dræber nogen med tåregas, er det så tårekild? Det har du sagt. Ja, jeg synes bare, den er god. Oh my god. Kan bare stille den her guldhest der? Den må også have mange penge værd. Den er nok ikke 1,9 millioner værd. Man ved aldrig. Ej, Kro, jeg er lige ved at skubbe dig væk. Jamen, jeg kunne godt fornemme det. Der skete et eller andet. Således. 3, 2, 1. Hvad med kameraet? Det så kameraet så ikke noget. Okay. Kameraet så ikke noget. Kan du komme med mig? Fint med mig. Åh, hvor du god, Dango. Det lykkedes. Nice. Åh, så langt, så godt. Tak. Nu bliver jeg opdaget. Nu bliver jeg helt sikkert opdaget. Nej, det er et blindt kamera. Det er den blinde vinkel. Okay, men der er en vagt, der går der. Han går hele vejen rundt. Han har opdaget mig. Det er ham der vagten, han skulle ikke være der. Så er det Kasu. Vi er optaget en time nu. Hvorfor spiller du julesang? Næste sang, jeg kender. Eller så er der den der yum fra Justin Bieber, hvis det var noget. Kan du ikke noget med insekter? We will fuck you. Wow. Fange mig en myk. Der er ingen bænkebyder, der i virkeligheden gider bide bænke. Jeg har aldrig hørt den sang. Det var nemlig sang i musik i 3. klasse. Jeg har hørt det før, faktisk. Det er lidt af en banger. Ja, det er det faktisk. Bænkebyder sangen. Er bænkebyder blues, hedder den. 1000 ben. Ja, det er rigtigt. En hvad? Hvad er for en? Når man ikke har sådan en voice changer, så må man jo lave det selv. Det er rigtigt. Nu venter vi lige med at tale Atom på til den, hvor han er også. No. Gudder, jeg er her nu. Den sang kender jeg godt. Det er en færge. Hey. Og så vent på at ikke gå frem, før at de der to vagter, de er kommet ind og så gået helt ud igen. Okay. Og så kommer I hen til mig, uden at ramme det skide kamera, der er der til højre. Okay. Vi skal også nå. Og pas på kameraet, pas på kameraet. Pas på, hvad man skubber! What? Pas på, stå stille. Vent på kameraet lige tipper op igen. Sådan okay, der. Nu. Og så er det derover. Go. Nej, hvor er det smukt, drenge. Velkommen. Perfekt, mand. Første forsøg. Så. Ja, det er nemt det her. Så gem jer, fordi nu kommer vagterne. Så gem jer lige. Og så skal vi have swipet det her lort. Ja. Jeg er klar til at swipe. Okay. Der er vi simpelthen. Så er vi her igen, mand. Vi skal bore. Vi skal bore simpelthen. Klar til at drill. Der er bores. Jeg er drillmaster. I totalt sink. Ja, den må ikke overheate. Åh, okay. Og vi skal også styre den frem. Og tilbage. Ah. Udi taber den. Jeg kommer overhovedet ikke i nærheden af at overheate den. Altså, jeg er ikke engang igennem den første. Jeg tror måske, man skal lade den blive helt kold, og så skubbe ordentligt til, og så bare bore løs, når den er helt kold. Virkelig, jeg er på vej igennem den tredje. Jeg taber den bare. Udi taber den. Altså, musen. Okay, to sek. I kan godt se, når jeg bruger, ikke? Jo. Husker du at skubbe musen opad? Ja. Ellers ville der jo ikke komme noget, hvad skal man sige, varme på, hvis den ikke havde noget friktion. Okay, jeg gider ikke det der. Hvordan går jeg ud? En eller anden tager over. Jeg vil gerne lige prøve. Mine okay. Er i stykker. Altså, og hvis det går helt galt, så tager jeg værsinger lige over. Okay. Det var jeg ret dårlig til, faktisk. Der må være noget galt. Det var helt skæv jo også. Altså, det var en syg boremaskine. Wow, du kan bore i lang tid ad gangen. Det er fordi, jeg skubber ikke så meget. Man skal, jo mere du skubber til, jo. Det var fordi, jeg skubbede alt for meget, jo. Ja. Jeg sagde jo, du skulle tabe den. Booty tabe den.
Tap. Siger noget. Det ved vi til næste gang. Ja, det er godt. Næste gang. Ja. Hvis der bliver næste gang, og vi dør for krop. Ikke overheat. Ej, det er overheat, ja. Er du igennem? Ej, jeg er snart færdig med nummer 3. Skyd om, Bingo. Skal jeg skyde dig lige i hovedet? Ej, pas på med det. Det kan man dø af. Hvis du overheater igen, så skyder vi dig. Okay, det gør den ikke. Åh, den. Åh, så var det heldig. Okay, kan vi så gå igennem? Åben sesam. Oh. Jeg glemmer op til det her. Nå ja, det gør jeg det også. Det er altså en tung dør. Så er vi her. Nu skal det gå hurtigt. Ja. Så, ja. Jeg tager D og A. Jeg tager A. Nå. Jeg tager B. D og A. Hvordan kan jeg komme ind til F? Hack det her kigge af. Det er guldbar. Se hvor flot det er. Ja. Og jeg skal hacke her. Jeg skal lige hacke her, dreng. Ja, det er godt. Jeg tror det er godt, vi har lidt ekstra tid med den hacker, du har købt her. Ja, men der skal virkelig hackes nu. Ja. Hack! Jeg kan ikke gøre noget, før der er blevet hacket. Okay, vil du så ikke hack, fordi jeg ved ikke, hvad jeg laver? Jo, okay, move. Jeg skal lige... Ja. Og man skal kun hack én fingeraftryk ved dem her. Okay, det er altså noget. Åh, nej. Man skal finde dem, der er en del af fingeraftrykket. Sådan der. Så jeg har en her. Jeg har fået et match her. Nice. Jeg har hacket herovre. Der og til sidst der. Vi er oppe på 2 millioner lige om lidt. 2 millioner nu. Hold da op, det er du mere, end hvad vi bliver lovet. Vi bliver stinkende rige. Ja. Hvad er de her depositbokse, man kan drille? Det prøver jeg at gøre imens. Det er ekstra. Okay, så det er prøver ekstra, jeg, hvis man har tid til det. Så prøver jeg at gøre det imens. Du begyndte at lege Silvan sidste gang, man. Ja, det er rigtigt. Ja. Og du har tid. Du har 45 sekunder. Okay. Jamen ja. Jeg prøver altså også lige at drille en her. Hvor meget giver det? Det giver det der. Åh, okay. Okay, vi fik noget mere end det, vi... Om en gang. 10 sekunder. 10 sekunder. Hvad er det, vi mangler? Hvordan kommer jeg ud? nej. Jeg er ude nu. Vi er alle tre er ude. Vi mangler Koba. Ude, Koba. Jeg kan ikke få lov. Nu begyndte alarmen. Kom nu, Koba. Kunne vi have undgået alarmen? Nej. Det er altså okay. Koba står oppe i venstre hjørne. Go. Er du okay, Koba? Han kommer der. Vi er Gucci. Okay, så skal I swipe på samme tid. Åh, shit. Okay. Var det ikke meningen, at vi skulle have gjort det her, uden de opdagede os, eller hvad? Det tror jeg ikke. 3... Er du klar? Okay, jeg er klar. Jeg tror ikke, det kunne undgås at blive opgavet. 3, 2, 1 nu. Altså, hvis den... Den skyder bare ikke rigtigt der, hvor man sigter den her altid. Den er virkelig dårlig. Var det 13, I sagde? Ja, vi skyder lige snart dog. Jeg swiper lige keycardet her. Nice. Kommer ind der. Casino access, det må være her. Der kan man ikke komme ud. Der... Det var faktisk ikke meningen, man skulle blive opdaget. Nå, okay. Men det er fint. Så skal vi herind. Så er lidt med action. Vi skal udenom her. Det er fordi Rockstar har spadet en eller anden udgang. Ja, det er rigtigt. Ja. Hvor der er lige en... Jeg læste, man kunne. Der er en taske her. Med noget ekstra tøj. Tror jeg. Jeg kan ikke. Nå ja. Ja, den er på kortet. Det er våben. Vi får bedre våben nu. Der skulle gerne være nogle kostymer, sådan så vi kunne ligesom... Så de ikke kunne genkende os. Her. Skal igennem her. Vi mistede ikke særlig mange penge. Hvor så vi kom ind fra. Nej, det er faktisk galt. Hvor meget startede vi på? 2,6 eller 9? 2,6 her. Vi mistede cirka 100.000. Shit, hvad laver ham der? Han står på altså. Der. Han var lige for sent til festen. Hey, hvorfor gik vi ikke bare ud af den vault der? Ja. Det var ikke meningen, vi skulle have været opdaget, men det er fint nok, fordi... Ej, nu skal vi i gang med det her igen. Ja, vi mistede ikke særlig meget på det. Vi ville blive opdaget udenfor, uanset hvad. Vil vi ikke? Sikker? Nej, der er vist noget med, at man kan snige sig igennem uden at blive opdaget. Kan man det? Ja, okay. Altså også ret op her på racetrack. Hvis vi respawner nu, så er det ikke ved det checkpoint, tror jeg. Nej, så er det ved udgangen. Ja. Nå, løb, gutter! Ish. Jeg er tæt på at dø. Nå. Jeg kan så have noget body armor på, eller noget. Ja, det var jeg vælger til, men så får jeg at vide, at jeg løber den forkerte vej. Det var den rigtige vej. Tillykke. Sådan. Så har jeg hørt, at man skal holde sig væk fra vejen, hvis vi kører op i bjergene. Okay. Vi tager kloakken. Ikke noget i vandet. Følg efter mig. Følg efter mig. Too late. Og så når I kan komme ned til det der afløb ting, så gør det. Til højre igen. Ja, jeg ved det ikke. Kan I komme ned til afløbet? Nå, hernede. Næh, hvor er indgang hen? Ja, vi er hernede. Godt. Kan de ikke køre den her vej, eller hvad? Nu er vi ved at miste vores politistjerner her.
Ah, sneaky, sneaky, sneaky. Det er noget bedre end de, var det 800.000, vi havde sidst. Ærligt. Det er dobbelt så mange. Hvornår mister vi stjernerne? Er det, når vi kommer ud, eller? Nej, det er tid, tror jeg. Har opgradering den her bil i forhold til sidst. Holy moly, man. Hvem vil nogensinde vælge den anden? Det er jo, så er man da sadist eller sådan noget. Ja, den er okay, den her bil, i forhold til sidste gang. Det var lortespanden, det gik ikke så godt. Er det den vej eller til højre? Det har stadig ikke mistet. Nej, ikke nogen vej. Jeg tror, det er den forkerte vej. Det tror jeg også. Kommer rundt her. Og lad os se her. Wallride! Wow! Ej, det fungerer. Det skulle gerne passe den her vej. Oh, det er ikke godt. Det. Hvad laver I? Hvad laver Dingo. I, gutter? Op ud af bilen. Nej, ikke Dingo. Kønne ud af bilen og boing, boing, boing. Nej, det er våben har jeg jo ikke. Den her. Hvis I kan komme ind i den her, er det jo også fint. Det våben har jeg jo ligesom ikke. Kønne, prøv lige at se, om du kan komme ind i den her. Ja, vent den. Vent den. Det er det en to-personers bil. Det kan være det. Ja, det er kun to-personer. Nej. Lad mig komme væk. Hvordan kan det ende så galt, når det gik så godt? Fordi vi er sikkert chauffør. Jeg ved det ikke. Okay, I må bare gå resten af vejen. Nej, vi mister alle penge. Går vi ikke? Nej, vi mister ikke alle penge. Nej, I har dem jo på her. I går bare resten af vejen. Kova og jeg, vi kører lige. Politiet er væk fra mig også nu. Der venter vi bare lige på jeres lille bitte prik på kortet. Hvor, nu står I stille. Jamen, vi er ikke kørt forkert. Jeg tog lige en forkert afgørelse. Ja. Hvad mener du? Vi kører hurtigere end jer. Ja, det er da klart, når vi holder stille og venter på jer. Ja. Det var også bare dumt. Go! YOLO! Oh shit. Please ikke køre ned i noget vand og eksplodere nu. Vi lader bare en 180. Venter lige på jer et øjeblik. Vi kommer før jer. Det er fordi, vi venter på jer, og det er klart, når vi holder stille. Vi kommer før jer. Hej, hvor er I dårlige. Wow. Hallo, mand. Jeg er bare mega sød og vent på dig, så gør du det her, Dingo. Prøv at høre her, ikke? Det er faktisk meget normalt at gøre det på den måde, at man lige overhaler, hvis folk er langsomme. Og så kører du kører også ind i, og så går bare værre. Ja, men det var jo bare lige for at understrege min dominans. Jesus Christ, man. Du var så vil jeg hellere have blevet tisset på dig. Det kan vi også godt aftale. Nu kommer... No, vi skrider ud. Nej. Ha, ha. Nej. Karma, karma. Let's go. Okay, så er vi her alle sammen. Perfekt parkering. Ja, sådan der. De sidder altså inde i bilen der, Dingo. Ja, det gør det ikke mere. På en score fra 1 til 10, så giver det her et 6-tal, fordi vi bliver opdaget til... Kønne på toppen. Men vi fik over 2,5 million. Og det vil sige 1,8, fordi Lester og de ansatte skal også have noget. Jeg fik 448.000, det gjorde vi alle. Du nok quick... Hvad snakker de om? Vi quick restartet sgu ikke overhovedet. Vi quick restartet overhovedet slet ikke, mand. Tror vi i himlen? Jamen, jeg tænkte, at det... Altså, ja, der er meget vidt. Der er rigtig vidt, faktisk. Hallo? Er vi i himlen? Er vi kommet i himlen? Kan du lige spille Himmelhunden, Kofa? Jeg vil bare sige, hvis det her er himlen, så er det rimelig kedeligt. Sådan. Er det der musik i spillet, eller er det en af jer, der afspiller det? Det er i spillet. Det er inde i spillet. Fantastisk. Sådan. Vi blev lige næsten en halv million dollars rigere hver især. So rich. Er der noget bedre end sidst? Tak for denne gang. Det var et vellykket heist. Jeg synes, vi skal gøre det igen på et tidspunkt. Nu vil vi sige tak, fordi I så med på den her video, alle jer derude. Håber, I kunne lide den. Hvis I gerne vil se mere GTA i fremtiden, så smid like på den her video. Og ellers ses vi i næste video. Hej hej. Hej hej. Hej hej. Hej hej.